Normalt udkommer danske digtsamlinger i få hundrede eksemplarer, men ikke når det gælder den 18-årige digter Yahya Hassan. Han har vakt stor debat med sin debut, der allerede er trykt i 11.000 eksemplarer. Den unge digters skarpe blik på ghettoerne har skabt både ros og kritik. Selv kalder han sin stemme nødvendig. 18-årige Yahya Hassan. Jeg er fucking vred på Yahya Hassan. Selv har jeg skabt det uforskyldte. Yahya Hassan. Mit navn er Yahya Hassan. Jeg har bare, hvad skal man sige, kastet en sten i vandet, ikke? Det skaber nogle ringe, det skaber nogle ting. Mine forældre ville ønske, Jeg var ufødt, og jeg ønsker det samme for dem. Indtil videre er det jo sådan et eventyr, der handler om en, der kommer fra ghettoen og ender på Gyldendal. Der kom den debat på banen, og folk de debatterer som ind i helvede og snakker om tingene og er enige og er uenige, og det er sundt. 21 søndag har fulgt en vred ung mand. Har du været ude i ghettoen før? Har du nogensinde rendt rundt ude i Trillegården eller ude i Gellerup? Har du det? Han tordner mod verden. Jeg hader jeres ulykke, jeg hader jeres tørklæder og jeres koraner og jeres analfabetiske profeter, jeres indoktrinerede forældre og jeres indoktrinerede børn, jeres skavanker og jeres bønner og jeres bistand. Yahya Hassans digtsamling udkom i torsdags. Den er skrevet om en svær barndom i et belastet kvarter i Aarhus Vest. Men det er også en barsk beskrivelse af islam og livet i ghettoen. Først og fremmest så er det jo en personlig historie, som har været nødvendig for mig. Jeg tror også, den er nødvendig for samfundet. Og modtagelsen har været overvældende. Den er trykt i 11.000 eksemplarer. Digteren fra ghettoen, nu med forlag, og så på hylde med Danmarks kulturarv. Selvfølgelig er det fedt, at der er efterspørgsel på min bog. Det er da enhver forfatter eller digters drøm. Men det er ligesom, det er ikke de ting, som rumsterer oven i mit hoved. Det er hans holdninger, der rammer lige ned midt i debatlysten Danmark. Der findes en generation af en masse dumme perker, der render rundt og ikke anerkender det samfund, de lever i.